bavian. Ja, jeg kaldte ham bavian. Nej, det gjorde jeg ikke. Ja. Velkommen til Morten og Glens blog. Ja, vi vil lave en blog. Så ja, derude som mangler noget fun i hverdagen. Kom på noget fun. Hvis I synes det er fun. Ja, og så er vi bare de eneste. Synes vi da også det er sjovt? Who knows? Who knows? Ja, har vi sagt, hvad vi lavede i dag? Nej, det har vi ikke. Hvad lavede vi i dag? Vi var ude til billeder. Ja, det gik bare ikke så godt. Det var sådan. Jeg tænker over det. Men vi fik nogle billeder. Fik nogle klampiller. Ikke sant? Hvorfor ser det ud, som om jeg har sendt et billede? Undskyld! Hvad siger du? Nej, undskyld. Det blev nogle klampiller. Ja. Fik jeg bare det hele taget ikke finde noget spiller? Må det bare helt? Det ser det bare ikke. Jo. Nej, jeg elsker dig. Nå. Hvis I gerne vil have nogle flere videoer. Men det skal du ikke sige. Kan man jo bare se, hvad jeg elsker. Ja. Ja, så må det jo være sådan, fordi at vi gider jo ikke, hvis folk ikke kan lide, hvad vi laver. Så gider vi ikke lave nogen. Vel? Nej, det er jo bare, det er ikke fordi, vi rigtig gerne vil have likes. Det er bare fordi, at vi gerne vil høre, om vi skal lave nogle flere, eller om der overhovedet er nogen, der ser, hvad vi laver. Og vi laver også en statusen dernede, om at man kan skrive, hvad I synes, at vi skal lave i videoerne. Ja, sådan nogle challenge-videoer. Ja, det kunne